Hej, så kunne du kunne den over. Velkommen tilbage til Destiny 2. Jeg har skiftet lidt igen. Sidste episode, der skifter vi jo fra sidemissionen, der var virkelig freaking svær, og jeg døde sådan 50 gange inden for et minut, hen til den her subclass mission, som ligger lidt mere inden for min evne-niveau. Så ja, det er faktisk det, vi bare fortsætter med. Så har vi en statue ting her. Some of the greatest titans have defined the charge. Lord Shex. Saint 14, Wei Ming. When my ghost found me, when I was reborn as a Titan, she found me in a desert. I had died far from civilization, far from anything I could have possibly used to defend myself. I had the armor she made me, flimsy as it was, and 1,000 miles to walk to get to what she said was my new home. Of course, we ran into problems. Åh, hej. Åh, det kom ligesom kaldt. God timing. Åh, gud. Åh, gud. Åh, se, jeg dør ikke med det samme. Åh, hvor lækkert. Åh, ja, jeg er glad for det. Jeg var så træt af det. Okay, der er noget, der stak bare ud. Jeg døde. Endelig fjender jeg faktisk kan klare. Den der, det var bare trættende. Det vil jeg sige. Det har ikke lige været min mest... Ja, det var ikke min yndlingsøjeblik. Så, ja! Bum. Bum, bum, bum. And it, time out, time out. Say time out. Uhøfligt. Uhøfligt. Næste portal. Okay, hvor fører det her så også hen? Der er noget, der lyser der. Hvad er det her? I think these light projections might be lessons. Bandits first, with guns scavenged from who knows where. My second death was terrifying. But I got back up. And the night sky sparkled overhead, and the man that killed me stared aghast, and I laughed. Immortal. Me. I could do anything. So I threw myself at him. If my body couldn't be broken, then that was my greatest weapon. Greater than any gun that could jam or knife that could dull. Each punch and charge and kick would only sharpen my skills. I taught the Strikers this truth. The fastest and surest way to a Guardian's victory is to rush headlong into that danger. Be unafraid. You are the lightning and the thunder after it. Yes. Så er der en mere herhen. Hvad handler det så om? With Strikers at the full, the Red Legion cannot hope to stand against us. We are the Titans of the Last City. We are Strikers, and we will not be stopped. Okay, så ved vi det, tror jeg. I hear the roar before I see him, but when I look up, I can make out a blue burst against the skyline. When he falls, he brings the sky with him. He scatters me and my squad to the wind, leaves us dead as the moment our ghosts found us. They bring us back, and he helps us up. Huh. Then, he says one thing. He said, tell me what you've learned. Okay. Jamen er igen på talen. Er vi ikke? Hvem har vi ellers? Venner? Ja, okay. Ikke min favorit venner. Ja. Okay. Sådan der. Og så er der nogen her hen der. Hej ven. Okay.
Da-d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 a. Perfect. This shard called us here. I'm sure of it. Okay. Well. Okay. Så vi har fået et nyt trick. Spørgsmålet bare, om jeg kan finde ud af at bruge det. Svaret er nok, ja, nej. Okay. Bombe! Okay, jeg skal lige lære at bruge det her. Angrib! Hur! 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 Det er faktisk ret fedt, det her. Hur! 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 Så, jeg ved ikke, jeg tænker lidt amerikansk fodbold her. Angrib! Hur! Okay, hvad er næste? Han er der. Kom så ind! Hur! Time out! Time out! Tak. Åh gud. Det var tæt på det der. Da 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 da. Hur! Hvem er næste? Brrr! Ja, nej, nej. Åh, gud. Åh, gud. Åh, gud. Åh, gud. Okay. Okay, der er nogen derhenne. Ej. Jeg kunne bare gøre det. Jeg har lige fundet ud af, at man kan gøre mere. Ja. Jeg burde trykke på nogle forskellige knapper, som vi kan lære det her. Angrib! Angrib! Det er en fed evne, det her. Level 14, booyah! Vi mangler kun et level mere. Så ser vi, hvor langt vi kan komme. Ja, så vil det ikke undre mig det første af næste uge, vi faktisk kommer op. Ah. Det vil ikke rigtig overraske mig, hvis først og næste uge, vi kommer til at kunne komme videre i hovedmissionen. Jeg kan ikke selv se. Kom her! That was a test. I think we aced it. Jeg blinder mig selv igen. Ah, ja, bubbe. Yeah! Så har vi fået en ny evne. Og vi mangler kun et level mere. Ja. Åh, ja. Nå, lad mig lige se. I'm sure the traveler called us to the forest deliberately. It's amazing that even a corrupted shark can still do so much good. 15. Er der ikke noget her? Hvad? Hvad skete der? Hvorfor røg vi ud? Ah,
Jeg tror faktisk, vi er nødt til at tage en anden planet, fordi jeg tror ikke rigtigt, der var flere sidemissioner, vi kunne gøre der for at gå op i level. Hvad var der her? Er der noget, vi kan... Ja, det her det ser jo meget ud til at være et ret godt sted til at få ordnet nogle levels. Så vi tager lige hen til nogle andre planeter og forklarer nogle flere sidemissioner, indtil vi kommer op i level 15. I hvert fald tager nogle sidemissioner, så vi kommer tættere på level 15. Jeg ved så ikke lige, om vi når det færdigt den her gang, men altså, man kan drømme, ikke? Fordi at, jeg ved ikke... Ja... Jeg synes, når man har et eller andet mål, eller et eller andet, man skal nå, så synes jeg altid, det tager længere tid. Men igen, hvis nogen ikke har spillet Destiny 2 endnu, så, og gerne vil anskaffe sig det, så kan jeg i hvert fald anbefale, at man tager sidemissioner på samme tid med at man tager hovedmissionerne. Altså, man skal nok lige vente med at tage den næste hovedmission, indtil man har klaret alle sidemissionerne på en planet. For ellers så vil man bare komme ind i det der mode, hvor du er nødt til at... Jeg ved ikke. Og man føler lidt, at det hele det er bare sådan noget, det trækker ud. Nå. Det er bare en anbefaling. Som... Der. Op her. Og der er den. Ja. Den på det. Den på det. Der er den der. They hit us and ran. Two? Tools, gear. My crews can't work without that stuff. Jeg har fundet en. Okay, det var så en del. Hvor fint er de andre henne? Var der en heromme? Jeg synes, der var en heromme. Der var du. Ah, det er heller ikke en 20. Okay. Fandt vi en mere? Så mangler vi tre mere. Hey, Mart! Ah, okay. Bonus? Stå nu stille. Hvor? Der var du. Godt, så mangler vi to mere. Hvor fine kan de være henne? Gå væk! Jeg ved ikke engang, hvorfor løber jeg imod mig. ja. Ah, okay, så bare vente på den respawnet. Hej. Okay. Mangler bare en mere. Okay, hvad med den næste, der er klar til at ofre sig? Det er ikke dig i hvert fald. Du er rolig. Der er andre? Nogen? Ja. Perfekt. Godt. Lad os komme videre. My crews will be reinforcing this rig again in no time. Those fallen traps. We've located the rest of the gang. They consolidated his stolen golden age tech. In a nice big pile. Out in the open. Give those thieves a taste of their own medicine. Ah. Wow, hvor fint landet. Jeg fløj bare til siden der. Ah, ja. Er det herinde, vi skal? Ser ud til det der. Men hvad var det, vi skulle stjæle? Jeg går ud fra, at vi skulle stjæle, fordi det var sådan lidt deres egen medicin. Går jeg ud fra. Ja. Ja. God. Så er det bare den her vej, eller hvad? Ja. Er et eller andet der. Hey. Hey, det var ikke pænt, det der. Nej. Ja, det var tæt på, jeg røg ned i vandet. Den bliver lidt for spændende for min smag. Så igen, jeg tror ikke rigtigt, det kan overgå den der mega mange gange, vi døde i for et par episoder siden. Eller jeg døde. Jeg var ikke så god der. Så anden anbefaling, altid kig på, om man er i power level nok til at klare missionen. Fordi ellers så skal man ikke gøre det. Man vil ikke kunne klare det.
Er det bedre? Sig det bedre, sig det bedre, sig det bedre. Nej, vi fik en ny hjelm, det har jeg helt glemt. Den tager vi lige på. Den der tager vi også lige på. Ja, det der er faktisk bedre. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lige skifter om. 35 bedre. Ja. Jeg kan lige så godt fjerne. Jeg fjerner lige det her ting hurtigt, inden jeg glemmer det igen. Oh. Okay. Så skal vi bare stjæle noget. Good job. I'll set up a transmat. Yes. Wait a minute. Where's my beacon? Det ved jeg ikke. Did the Fallen steal your transmat beacon too? Sloane has stepped aside for a moment. I think she's shouting with blister your ears. May I recommend finding that beacon? Ja. Does that Fallen look like a transmat beacon thief to you? Ikke mere. Der mangler et hoved. Transmat beacon thief to me. Du. Er ikke den vej? Nej. Vel var det ikke den vej. That one. That one's gotta be a transmat beacon thief. He looks even thiefier than the first one. Okay. Sikke noget at sige. Ja. Han ser mere tyvagtig ud. Jeg synes nok, der var to. Bum. Så han kunne meget dræbe dem. Der er vores tyve-agtige tyve. Okay. Hey, du døde ikke. Tillykke. Tillykke, sagde jeg. Area's clear. Let's get back to that stash so I can send it over. Okay, tilbage. Oh, hej. Åh, gud. Min. Perfekt. Åh, ja. Jamen, det her, det går stort set som planen. Og ja, ish. Bare hele vejen tilbage igen. Okay. Og så er vi der nu. Godt. Hvad skal vi så? Nå, jeg propper den ned. Bum, og så kommer der, hvor vi skal holde afstand fra nogle fjender. Er det sådan, det plejer at være? Se mit flotte. Haha. Den er ude. Åh, gud. Gå væk. Hej, ven. Godt. Ja, nej, vi kan ikke skyde igennem den. Men man kan jo bare løbe igennem den. Så ved I det. Hey. Mart, kom her. Det var for sent. Gå nu væk. Så stille. Der er den der. Hvad er egentlig? Ah, der var du. Gem sig bag kasserne. Det er jo vi aldrig har set. Der var alle kigger. Et svag punkt. Kasser. Hvor er den anden pumpe henne? Ah, hej. Jeg fandt bomben bare lige sådan, vi alle sammen er sikre på det.
Så... Åh, vi er godt halvvejs til level 15. Au. Hold op. Fy. Fy. Åh, check. Let's go. You clean them out. These components are critical to the rig's structural integrity. And thanks to you, we've got the tools to put them back. Yay. Whatever the fallen steal, we steal back. While I cannot condone theft, I do appreciate payback. Well done. Aha. Nå, men jeg tror så også, vi vil afslutte den her video for den her gang, og vi er meget tættere på, så jeg gætter på, at i næste episode der bliver vi nok færdige med at komme og blive 15. Jeg håber, at du fandt videoen underholdende. Udover det, så håber du har en fantastisk dag, og ja, hygge.